14. december. Jakob, der var lyden igen. Det var ikke bare, at jeg åbnede døren. Det har været den gule dame. Ved du hvad, Finn? Nu tager du den altså bare med ro, du gør. Det var helt... Du er da fuldstændig skruk oven i nøden, mand, du det er. Det bliver også mere koldt herinde. Ved du hvad, vi har altså større problemer end den gule dame. Jamen, kan du ikke høre det? Nej, jeg kan ej, og nu skal jeg give dig noget andet gul, der bliver bange for, du. Ved du hvad, da jeg gjorde julestatus, der var der over 100 squasher tilbage. Ved du hvad, nu er der kun 18 tilbage. Det var ikke mig. Bøvs igen. Nej, jeg gør ikke. Bøvs så igen. Nej, jeg gør ikke. Kom herover med hovedet og bøvs mig ind i hovedet. Jeg bøvs ikke, for jeg snakker med min fagforening. Ved du hvad, du lugter af Tuborg squash. Hvad for nogle squash er det der ellers sådan det? Har du aldrig hørt om Taiwan? Nå, er det derfor de er gule? Ja, da, det er en efterligning af squash over for Østen, mand. Nå, det var da klar over. Tuborg har også haft sag imod cola. I starten af colaen, der var de gule, ikke? Var det det? Ja, da. Så er der en af dem, der var ansat over på Tuborg. Han har en fætter i Amerika. Der var han over på besøg. Så opdager han de der cola, de er jo gule. Han opdagede det. Så lagde de lige sagen, og så blev de tvunget til at lave dem brune, dog. Nå. Jeg kan også godt sige, at for eksempel over i Østen, der har de jo også en efterligning af Jesus. Ja, hvad nu lige han her? Ja, han her Buddha, de har jo copyright på navnet, ikke? Og så han her Buddha ham herovre. Åh ja, og man kan altid kende forskel på ved, at Buddha, det er ham den Buddha. Ja, ja, og så ser han også ned. Det er fordi, det er varmt derovre. Det er... Uha, det er varmt derovre. Jeg kan godt sige dig, at der er varmt. De har også en efterligning over i Østen af en jul, ikke? Den var kun imellem 12 og 1 den 24, ikke? Ved du hvad, der er så varmt, du er allerede klokken 1:30, der ligner juletræet. Det er sådan en røntgenbillede af en brystkast. Jamen, det er efterligning. Det er simpelthen bare, det er bare efterligning af det hele. Det er utroligt, de efterligner derovre. De efterligner alt, du. Ved du hvad, der er et typehusfirma i Burkina Faso, du. Deres hus, de ligner fuldstændig Fredensborg Slot. Og det er bare et spørgsmål om 10, inden det bliver opdaget.